Hun skulle komme ind i kampen, altså. Der er fart på i min hverdag. Rigtig meget fart på. Det er en 80 timers arbejdsuge. Har du styr på tallene? Og det kan godt være, det lyder lidt kvalmende. Men sådan bygger man en milliardforretning. Nej, det har du ikke. Og den grund er jeg ude. Jeg har møder fra morgen til aften. Og min telefon, den ringer konstant. Jeg sætter et mål, holder tempoet og stopper aldrig for nogen. Undtagen skolepatruljen selvfølgelig. Du ved godt, hvem jeg er, ikke? Ja, mig fra fjernsynet.